Projektet er et 3,5-årigt forskningsprojekt, som tager udgangspunkt i at bruge børns meningsfulde daglige skrivning. Dataindsamlingen i projektet foregår ved hjælp af læringsværktøjet Skriv og Læs, hvor omkring 1.500 elever i Svendborg Kommune arbejder med at producere deres egne tekster. Og de her tekster bliver indsamlet og bliver analyseret af forskere fra henholdsvis DPU og DTU. Vi fortolker de resultater, vi har på en måde, så de bliver anvendelige for læreren i den daglige undervisning. Projektet her, det bygger på den her tilgang, der hedder opdagende skrivning. Og det som det så handler om, det er, at eleverne skriver børneskrivning, og den voksne kan så oversætte det til voksensprog. Når eleven så spejler sin egen skrivning i den voksne skrivning, adopterer eleven langsomt vigtige elementer i skriftsproget. Det, jeg synes, der er sjovt ved at lave skrive og læse, det er sådan, at jeg kan finde på noget at skrive om, så min klasse kan se. Sådan, så kan man også skrive en bog om det, man godt kan lide. Det, jeg har oplevet i de 3 år, projektet har kørt, har været, at jeg kan se, at børn i børnehaveklassen, de knækker læsekoden hurtigere. De får hurtigere koblet det lydskriftlige på. Se en flot buket. Jeg ser i slutningen af året børn, der er længere i deres skriveudvikling, end jeg gjorde tidligere. I projektet ser jeg nogle rigtig gode muligheder for at få genereret en masse viden om, hvor eleverne er i deres skriveudvikling. Det er rigtig vigtigt i forhold til, at vi hele tiden er tæt på, hvor eleverne er i deres udvikling, så vi kan hjælpe dem videre. Vi kan se, at eleverne de får sådan helt konkret en oplevelse af faktisk at kunne være forfatter i en meget, meget tidlig alder. Altså følelsen af at kunne noget og mestre noget på et meget tidligt tidspunkt i deres skriftsproglige udvikling, det synes jeg er enormt værdifuldt. På verdensplan har man beskrevet sådan til dels sådan elever, når de var lidt op i årene, så har man beskrevet deres udviklingsfaser. Men der er ikke ret meget forskning, som har beskrevet den helt tidlige skriftsprogsudvikling. Så internationalt er det et gennembrud, vi er vidne til her. For os der har det været en gave, at vi faktisk har fået et blik ind i den absolut nyeste viden om elevernes tidlige skrivning.